Når lårbasserne skal varmes igennem, så sker det som regel med musik. Well, I got a big variety. Big variety. I mean, it starts from, I don't know, something softer like Roxette. I even think, I have to admit, I have one or two upper songs maybe on my iPod. Vi har fået lov at lytte med på rytternes iPods, og det giver i den grad materiale til det ultimative mix. Så bliver det nok til noget Slipknot eller et eller andet. Fuldstændig sindssygt. Pantera. 1, 2, 3, 4! Noget, hvor man virkelig kommer op og ringer, og man finder ondskaben. Ikke? Generelt er der gang i musikken, og en hollandsk DJ er blandt de absolute favoritter. Tiesto going on. Noget, hvor der er gang i den. Get it going, you know. But are you the guy who brought Tiesto into Team Saxo Bank? Oh, I am. Yes, I'll take claim to that. I'm the one that brings most of the music to these guys. Det er dog ikke alle, der er hoppet på den bølge. Jeg hader Tiesto. Vi hører det hver eneste dag i den der bus. Ja, faktisk er der en enkelt, der ikke er kommet videre end 80'erne. Ja. Mit favoritband, det er Dire Straits. Jeg har været i mange år. Så du har ikke kommet med på Tiesto-bølgen? Nej, jeg er bestemt ikke med på Tiesto-bølgen. Jeg har været til koncert med ham, og det var en hyggelig oplevelse, men så stopper det også der.